Jeg vil også se videre på den her video, hvis jeg var mig. Så er det godt, jeg er mig. Det vil jeg ikke gøre, hvis jeg var mig. Jeg er mig. Nej! Hvem skal spille? Nå, Det ved jeg ikke. Okay. Vi har Sø på holdet. Og så har vi Oh my god, bare det Louis kan det! og Oh Ejler. my Hvad? god, det er sejt. Hvad fuck er det badge, han har? Er det ikke? Er han en elmand? Er det der? Er det et træ? Bare lige en skov. Er det hans træstamme? Nej, men det er hans... Hvad fanden hedder det? Det hedder sgu ikke en træstamme. Du kan ikke Hans sige livtræ. træstamme. Det får mig til at tænke på Hans noget livtræ. andet. Ja, det er sgu da ikke hans pik. Jeg har aldrig sagt, at jeg tænkte på pik, men det var også det, jeg tænkte på. Ja, det tænkte jeg nok. Hey, vil ikke bare danse med mig? Jeg føler mig lidt som ham, der den gamle mand i toiletvinduet. Jeg føler mig virkelig meget som ham manden i toiletvinduet. Ham den gamle mand i toiletvinduet. Han er sgu da ikke engang Ej, en rygsæk! Rygsæk, rygsæk. Rygsæk, rygsæk. Har alle de ting med, du skal bruge. Se, har lige brugt dem. Hvor er vandet? Det er lige bag dig. Kan du hjælpe mig med det? Rygsæk, rygsæk. Jamen, jeg skal nok. Nej, nej. Max, nej. Kom jo. Har du taget råbten på 4 miau? Ej, den, altså bro. Ja, hvad så? Damn, low key, altså, I mean. Damn low key, eller hvad? Yeah, what else, altså. Hear me out, altså, instantly top. Ja. Han er toppen på mig. Ja, faktisk. Okay, men dem cyber, er det R for Marken? Ja. Nej. Nej, ikke helt, ikke helt. Han giver mig ikke helt. I mean. Maybe, you know? Okay. Nej. Det skal jeg godt. Jeg vil gerne blive til en prins. Hvad fanden er det? Er det en mand? Det er ikke en mand. Nej, det ligner næsten. Fuck, er det der? Jeg ved fanden. Hvem fanden er ham til venstre? Det er sgu da hende der for Pokémon. Kan vi ikke rate ham til venstre? Ham Wally der. Ham reklamen. Kan vi ikke rate ham? Max, jeg tror det er et lille barn det der. Max. Alright, buddy. Jeg tror altså, det er børn, du sidder og rater. Det er Powerpuff-pigerne. Hvad er det her? Det er blåval. Ja, det er... Altså, ja, jeg kunne egentlig også godt en blåval. Det er lidt en påfugl, faktisk. Max. Jeg synes, hvis du kigger op, så synes jeg, det er primært børn. Og der kommer en til. Derfor er en kun ramme dig. Er det ikke? Det er sgu da hende der for Phineas og Ferb. Ja. Hende der... Ja. Ja, hvad fanden er det, hun hedder? Ved jeg ikke. Det vil jeg lige se, venlig. Smukketøsen. Ja, Jeg venter. YouTube. Phineas. Det er en mand eller en kvinde? Jeg er hjemme at finde hende der. Ja, du kigger ikke med, vel? Nej. Fint. Nej, de er bedre en abe. Der, jeg fandt hende. Mm. Og så er du færdig. Der er noget, jeg vil fortælle dig. Yep. Jeg har fundet beviser. Kan vi lige få det for en instant replay på den? Ja, kan vi slå den down? Hvor fandt der?
Er det Mowgli-sang? Hun er også god til at synge, selv når det er slået down. Jeg kan ikke se, om hun humper eller trykker. Mit hjerte, det smelter helt. Ja, videre nu. Ja, yes. Yes. Og så det ved vi alle sammen. Yep. Sådan herop. Ja. Skal lige ind her. Jeg stopper snart recording, så kan jeg... der er også den her, hvis det skulle være. Okay, jeg sætter den lige helt i order, ikke? Ja. Ja, sådan tjek der. Ting, de ikke burde rate, når det kommer til sex. That's right. I thought I heard you. Hi. Yep. Det var, yes. Det var det. Yes. Oh, look Yep. at my little college. Så videre i næste episode er... I can't wait to hear all about it. Jeg har solgt alt. Jeg har solgt alt. Alt. For det måde. Alt for det. Two people from where the arcade machine is at the place out there and yes. And one less person out at the arcade machine and where that... Okay.